Jeg står nu her med Johnny Hefter Jøden, som der konkurrerer her på Silhuetten. Yes. Og hvordan er det at være konkurrent til sådan en handicapfestival? Jamen, nu er vi jo selv nogle tosser, og dem vi plejer at spille for normalt også nogle tosser. De har bare drukket nogle øl for at blive tosset, så det er egentlig ligesom at være med på alle andre festivaler. Folk er herreglade. Jamen altså, jeg kan kun være enig, at det er, der er smil lige meget, hvor vi er ude, og det er i hvert fald gældende her. Det minder meget, netop vil jeg sige, om Lavuk eller Skanderborg Festival. Det er sgu næsten lige meget, hvor vi er, så er der liv i den og glade dage. Så længe musikken spiller, så er alle glade. Og så har vi jo også spillet, eller været konferencieret til det her nogle gange, så vi har fået rigtig mange venner, som vi er glade for at se igen og igen. Så stor fornøjelse. Hvad gør I for at løfte stemningen? Jamen, vi prøver at sige nogle sjove ting, og prøver at spørge folk, om de har det godt, og sørge for, at de har det godt, og ellers sådan bare gå og være hyggelig og snakke med folk, suge stemningen til os, og være en del af stemningen. Altså, jeg gør personligt det, at jeg tager så lidt tøj på som muligt, sådan jeg går og fryser hele tiden, fordi så går jeg hen til folk, giver du ikke lige en krammer? Giver du ikke lige en krammer? Og så får man lige en krammer, og så bliver det jo helt lidt varmere hele tiden. Så ja, smil og krammer. Har jeg set frem til at være konferencier i dag? Jamen, vi glæder os altid til at være konferencier, især til det her, fordi netop har så mange venner her, og så mange vi har mødt før, og der er så mange high five, der er så mange smil, der er så mange kram, og det er bare skønt at være her altid. Ja, altså, fordi vi har jo været på Lavuk en del gange, både vi har optrådt, og vi har været konferencier, og så synes jeg bare, det er så fedt, at der netop er, nu er det så her på Silhuetten, så det der med, at det vokser det her. Vi elsker at de ting, vi er en del af, hvis de får lov til at vokse større. Og det må man i hvert fald sige, den her festival har. Så jo, jeg har glædet mig helt vildt. Helt vildt. Det er sjældent, at jeg... Altså, det er jo en tirsdag. Det er også det. Det er en tirsdag. Normalt, ikke også? Altså, en tirsdag, der går man jo ned og handler ind. Man vasker op. Men i stedet for, nu er vi til festival. Det er sgu rockstar. Og så er der jo et super fedt program. Altså, det er fede bane, så mange af dem er sådan nogle, jeg rigtig gerne selv vil se. Så jeg er ikke bare konferencier, jeg er også lidt med på festival. Hvilke band skal I bedst lige her i dag? Hellhorse. Jeg glæder mig mest til at se Hellhorse, fordi dem så jeg på Copenhagen Festivalen. Det er det, der er det fede. De bands, jeg tager og ser på andre festivaler, ser jeg også her. Men Klumpen og Raske Penge er fede hver eneste gang. Og Rungsted og Kreuzfeldt, altså, det er jo sådan noget, jeg har hørt, dengang jeg var yngre. Og det er sådan noget, altså, jeg er jo helt vildt hjertebenået over, at vi får lov til at præsentere dem. Men jeg skal ikke glemme nogen af de andre. Falua glæder mig også til, og Kato, han satte en kæmpe fest i gang sidst. Og så selvfølgelig de bedste bands, Sækken med Hiphopper og Voksenklubben. Yeah. Det er, altså Sækken med Hiphopper, det er sgu mine favoritter. Det er også mit favoritband, Sækken med Hiphopper, og så glæder jeg mig også lidt til Raske Penge og Klumpen. Men også alle de andre. Ja. Hvad skal man kunne for at være konferencier? Man skal kunne snakke en masse lort, og så skal man kunne blive ved med det hele dagen. Og så skal man selvfølgelig være glad og inkluderende, og selv have en festlig stemning kørende i kroppen. Vi skal lige have en kop kaffe, så bliver vi rigtig glade. Ja. Jamen, jeg er også enig, det handler vel mest om at være konferencier. Der skal man vise, at man har lyst til at være der. Og man skal hele tiden, altså, selvfølgelig er der sådan nogle kedelige ting, som at vi skal fortælle, køen i toiletterne er lidt lang der, og så går over til de andre toiletter. Men det handler mest om, at hvis vi har lyst til at feste, og vi kan formidle det ud til folk, og få dem til at komme tættere på scenen, og råbe lidt mere, og kaste nogle håndtegn, og måske drikke en enkelt øl og sådan noget, jamen, så er vi jo med i festen. Og det er konferenciens vigtigste job, det er at føle, at grænsen mellem publikum og scenen, den ikke er ret stor, fordi vi alle sammen holder den samme fest. Hvad kan et handicap være? Jamen, nu har vi jo været i Lavuk en del gange, så vi kender efterhånden rigtig mange af brugerne, og sådan lidt er blevet venner med dem, og blevet venner med nogle af bandsene, og går og hyggesnakker med dem, og giver dem nogle high fives, og lidt opmundring, inden de skal på scenen, og klap på skulderen, når de kommer ned, og... Jamen, altså, netop, man kender det. Altså, i Danmark er der jo ikke nogen, der bliver gemt vægt på en eller anden måde, så jeg føler, at jeg er vokset op i Skanderborg selv, hvor at Sølund, der er den helt store arbejdsplads i Skanderborg, det har altid været sådan en naturlig del af byens miljø, så jamen, altså, hvad kender jeg til handicappet? At det er unge mennesker, der har 1000 forskellige interesser, det er ældre mennesker, der har lige så mange interesser. Jeg tror, handicap er lige så forskellige, som vi alle sammen er. Så på den måde, så... Jeg ved jo ikke, om jeg har løsningen på noget, eller kender nogen, men jeg kender rigtig mange forskellige handicappede.
Og det tror jeg mere, det er måden at gribe det an. Jeg kan, igen, det samme, hvad kender du til rappere? Så tror man, alle rappere er ens, de er også forskellige. Og på den måde, så er vi jo alle sammen bare nogle glade individer, der har lyst til at komme til fest. Det ved jeg om handicappet. De gider fandme fest. Hvordan har stemningen været indtil videre? Altså stemningen, nu er vi lige ved at åbne festen her, så vi har kun haft et band på indtil videre. Men det var så heldigvis sækken med hiphopper. Og der ved man altså, de er gode til at sætte gang i festen allerede. Men jeg er sikker på, at det kommer til at blive en god lang dag med masser af forskellig musik. Og jamen, netop høj stemning. Det er normalt, altså hvis jeg er på Roskilde Festival, så kl. 12, der står der ikke rigtig mange mennesker foran for at høre musik. Men det er der allerede her, så man kan sige, at folk er nok lidt bedre til at komme ud af starthullerne, når man er til Silhouetten og til Lavuk. Men ja, festival. Så der er, alle er jo glade i dag. Ja, må ikke stemningen stiger gradvis hen ad dagen efterhånden, som der kommer flere mennesker og højere musik. Og det kan da også være, der er nogen, der får en øl og bliver lidt glade. Jeg håber også, vi kommer til at se nogen, der danser lidt mere. Og jeg tror, vi er godt i gang i hvert fald. Jeg vil gerne sige rigtig mange tak. Jamen, tak fordi I gad at interviewe os. Jamen, det er os, der siger tusind tak, og jeg håber også, at I har en rigtig god festival her. Og så ses vi jo enten i Hillerød, eller her næste år, eller tusind andre steder.